Jeg hedder Kasper Clausen, jeg er sanger i bandet Efterklang, og jeg vil gerne anbefale Docs musikprogram. Docs har jo en masse musik i deres program, de har en masse film, en hel kategori fuld af musikrelaterede film, og de har også en frygtelig masse koncerter, hvor de prøver at blande visuals og musik, og det er meget relevant for film og musik at blande det sammen selvfølgelig. Jeg vil gerne anbefale en film, som hedder The Heart is a Drum, som handler om den tyske krautrock-gruppe Neu. Og specifikt for den her film, så handler den om specielt om Klaus Dinger, som er et af medlemmerne i Neu. Og hans historie, kan man sige, grunden til, at han startede Neu, og hvad der ligesom har inspireret. Det er nogle ting, som jeg ikke selv rigtig har vidst. Jeg er stor fan af Neu og en masse krautrock, så det var sådan lidt af en øjneåbner på en meget flot og poetisk måde at se. Det synes jeg var enormt flot, og jeg synes, det er en meget flot film. Jeg synes, I skal gå ind og se den. C'est ça.